kører lidt. Det er rengørt vildt, at folk ikke når på mål, det er så så se, de følger linjen. Det er jo bare nu, så der er ikke nogen i regler. Line follower. Uden folk, hvad de er. Bare sådan nogenlunde, jeg ser også ud nede. Så er vi stadig lidt af mange gode idéer til at starte på, så man ikke kunne følge en linje. Ja. Bare stille den i den rigtige retning. Bare få den til at køre maks af sted. Vi er ikke Den kan fange noget frem. Ja. Vi har tænkt og så lige så kan vi lige for et felt med. Prøv at se det. Det er bare lidt slut med at filme, hvor lang tid det tog. Ja, når nu kigger på de stopper. Bare langsomt. Jeg ved ikke, om man kan se det på. Nej, men 56,6.